velkommen til 4. afsnit af Nu Juler Vi. I dette afsnit skal vi lære, hvordan man laver en flot juledekoration. Jonna Jensen, som bor lige herinde, har skrevet ind til os, at hun skulle lave de bedste juledekorationer overhovedet. Vi tager ud for at besøge hende, og hun ved ikke, at vi kommer, men vi glæder os til at se, hvordan hendes juledekorationer ser ud. Hej, vi kommer fra programmet Nu Juler Vi. Du har jo skrevet ind til os. Vi er kommet for at se lidt på, hvordan du laver dine fine juledekorationer. Kunne du tænke dig at vise os det der med? Er du rigtig? Ja, det er helt rundt. Vi må have lov til at vende for. Jeg er helt rundt på Kom med. Kom, kan vi skal også. Kom så. Jeg er simpelthen så glad for, at I er kommet. Men kan jeg ikke? Jeg ved ikke, hvad Line er. Lige kom der fra arbejde. Kan I lige få Jo, selvfølgelig. 2 minutter til lige at tage lidt tøjet af her? Ja, jeg kigger mig lidt omkring imens. Prøv at se mig. Jeg sætter mig lige. Ja, men tror du ikke lige eventuelt, vi kunne kigge lidt på de her juledekorationer, du er så god til at lave? Jo. Ja. Jeg henter lige. Det er bare i orden, jeg venter lidt længere. Ja, så er vi blevet klar til at se, hvordan du laver de her fine juledekorationer. Og jeg kan jo se, at du har stillet lidt op til det her. Skulle vi ikke eventuelt lige starte med leret måske? Det er da en god basis for en juledekoration. Jo. Jeg har snydt lidt. Og så tager man lige et lys. Og så tager man lige lidt basilikum. Så. Og så. Det bliver sådan helt... Ja, det er måske hemmeligheden. Ja. Altså, hør lige en gang, har du nogensinde prøvet at lave en juledekoration før? Altså, det her, det er jo bare så dumt, det er. Hold kæft, hvor er det dumt. Jeg har ikke silikoner inde i blusen. Jeg har æbler. Jeg har æbler. Stop nu. Du er ikke med de andre. Vil du spise aftensmad her? Det kunne ikke være bekendt. Vi stopper her. Stop.